Anton's bits. Der, mand. Der er den kidnapper faktisk lige nu til Bjørn. Og de bip bliver stjålet, mand. De bip bliver stjålet. Men de bip bliver stjålet. Du har jo også kommet til at slå en betjent. What the? Nå, hvad er det, du har gang i? Jamen, han skal til at anholde mig. Der har han ikke nogen tag. Hvorfor slår du så mig? Jeg kommer gående herhjem. Jeg vidste ikke, du havde så meget lidt. Totalt civiliseret. Jeg slog dig ikke engang. Det må jeg fandme undskylde, Jesse. Jo, du slog mig to gange. På min skærm, hvad laver du? Det kan være en god admin-kiste, det her. Hvad laver du? Jeg har forresten hakket en af jeres betjente ned. Der var ikke sådan... Jeg må gerne leve ham. What? Fuck, ID3 er god til de her admin-cases. Altså, selvfølgelig... Du skal nok lige købe din først. Har du gjort det? Jeg har min. Jeg kan bare se den derude. 3 millioner til at starte med. Ikke værst. Nå, lad os køre. Kom. Åh, der er en bil der. Kom. Kom, lad os kende alene i zonen. Det var bil der. Oh! Jeg har brug, mand. Jeg har dig. Fucking monster truck, man. Kom on, man. Kom. Yeah, baby. Der er ikke nogen i bilen mere. Han røg sgu derud. Dræbte du ham? Ja, jeg gør det sgu da over om 400 gange. Ja, ja sgu da. Wow, det ligner en krigszone her. Prøv at kigge. Sæt din krigszone der. Oh, shit. Hvad sker der, men det er jo en krigszone der. det er bare dømt til at være mos, det her. Lad os lige kigge på det tøj. Åh, der er en bil! Kom! Ej. Åh, jeg stadig. Du er ved at kraftede, men du var for helvede, du skal ikke køre ind i mig. Det er bare god op, hey! Det var hallo, Fex! Hallo, Fex! Ja, jeg er død. Hallo, Fex! Hvorfor skal vi Fex? Du er nødt til at give os en grund. Før bare. Er det Manny, man? Nej, jeg kommer fra Nåleje. Hvad er der? Idiot. Det er sgu... Nej. Er du okay, eller? Vi ses. Der er en, der stjålede din monster truck! Jeg synes selv lige god, at jeg startede med 3 minutter. Jamen, for fanden. Yeah, baby! Yeah! Fucking yeah! Yeah! Kom med. Det var det, mand, for helvede! Nej, jeg er allerede fans efter mig. Jeg er fans efter mig. Hjælp! Hey, jeg er allerede fans. Kørte jeg derovre? Jo, det startede med 3 millioner. Det kostede 200.000. Den er køb for satan. Subscribe til Maddie, mand. Den er under andre, så 46. Køb. Den er virkelig god, den her. Og ring med dem 2 sekunder. Det er 125. Der er ikke engang. Nej, 125. Woohoo, baby! Og jeg var fans efter mig i fucking monster truck. Lad mig lige hoppe ind. Seriøst, det server dem til at være moves. Woohoo, baby! Kom så, drenge! Woohoo! Rens 1 million med Møbby Bank, drenge, vi ses! Der har vinde min event. Kan vi få 1 million? For 1 million? Ja. Hey, det sker der! Giv mig 1 million, ellers så banker jeg. Nej. Du snydte mig. Hej, det er Manny, mand!
Du har snydt mig! Du har snydt mig! Du har snydt mig! Nej, jeg skylder det ikke! Du har snydt mig! Mandemand, din idiot! Mandemand, din idiot! Nå, så fik jeg 5 vand på serveren. Gør du? Du sugte tissemand op i din fede mor, mors røv, KH ejeren. Blev du så spømbandet? Nej, jeg fik kick for, at du sugte tissemand op i din fede mors røv, KH ejeren. Ej, der er ild i den! Er der ild i den? Ja. Åh, oh, fuck, hvorfor fanden er jeg herinde, eller? Jeg kan jo ikke komme ud! Ja, der går de så i brænd. Hvordan vil du have, jeg kommer ud? Fuck, folk lige bliver bare med at køre ind i mig. Jeg kan jo ikke se noget, hvad fuck? Hvad er det, jeg kan se? Hvad er det? Åh, ind i! Det er jo krigszonen der! Hvor er det, du har det? Njøren, kom så, mand! Jeg kørte i gang i politi. Under monster truck, under monster truck! Men der må... Åh, hvad laver ja, den kan godt køre igen. Bare vent den om. Åh, oh, prøv at se på! Prøv at stop! Prøv at se, stop! Det er jo en krigszone, den der server her. Prøv at kigge på den. Den er så god. Den ser jo nice ud. Åh! Sorry. Den der server er den ikke. Hvordan kan den stadig køre? Den er bare helt... Motoren er bare væk. Jeg var ude af bilen, din jegner. Kør lige over til garagen. Prøv lige at køre derovre i stedet for. Jeg kan ikke køre en garage herovre. Wow, der var faktisk nogen der. Shit, men jeg fik en lagspark. En i satan. Åh, oh, der er bare en Lamborghini på brand. Natten efter. Er der natten efter? I det ene er lige bagved dig. Jeg røg ud. Hvad? Bandet ved det hjemme. Fik du band på surferen? Ja. Jeg ved det, men spiller ikke nogen. Ja, jeg fik også band nu. Får jeg band for at køre en monster truck? Du må ikke købe en monster truck, hvordan fuck skal jeg vide det? Du må ikke købe en monster truck. Hvorfor koster den 200.000, når man starter med 3 millioner? Det ved jeg ikke! Okay.